Vi havde et projekt om et pendul, og vi tog tid på 10 sving, og den er så regnet vi svingningstiden ud ved at dividere med 10. Så prøvede vi det ind i en potensregression i et dobbeltlogaritmisk koordinatsystem, fordi at vi ved, at hvis man prøver det ind i det, så bliver det en ret linje. Så kigger på vores forklaringsgrad, så bliver 0,38696, og det er meget dårligt, fordi man stræber efter at få 1,0. Vi kalder svingningstiden for t og længden for L. G er vores tyngdeacceleration, som vi ved fra fysik er 9,82 meter per sekund i anden. Vi ved, at værdierne hænger sammen i formlen t lige med 2pi gange L, kvadratroden af L over G. Den kan vi så omskrive, så vi til sidst får formlen t lige med 2,005 gange L i 0, i en halvte, fordi L i en halvte er det samme som kvadratroden af L. Vi kan se, at den her formel ligner meget vores potensformel, y lige med b gange x i ate, da b-værdien er 2,0050, som jo altså var 2pi over kvadratroden af g, og x-værdien er så vores værdi af L, og a er en halvte. Derfor kan vi sige, at sammenhængen mellem længde og tyngdeacceleration er en potenssammenhæng. Vi kan sammenligne med de resultater, vi får fra grafen med vores egne resultater, og det er en ligning, vi får her, som altså ikke rigtig ligner den teoretiske formel, og det kan forklare det. Vi kan så prøve at regne G ud, for at sammenligne de resultater, vi har fået tabelvise til dem, vi har udregnet. Og vi tager udgangspunkt i den her form, der hedder t lige med 2pi over kvadratroden af g gange kvadratroden af L, fordi det er den ligning, vi har fået udleveret, som også er den samme, som vi sammenligner med lige med b gange x i ate. Vi isolerer så g og får denne ligning, og så indsætter vi vores resultater, altså vores b, som er 1,6242, som vi fik op fra regressionslinjen. Derved så får vi så g til at blive 14,965. For at finde ud af, altså, hvor stor skellet er mellem den teoretiske og den beregnende, så bruger vi den her procentvise afvigelse. Og ud af det får vi så, at afvigelsen er 52,39%, og det er også voldsomt meget. Og det så igen, det skyldes, at altså, vores forklaringsgrad er meget, meget, meget lav, så vores resultater har været meget dårlige. Og det skyldes nok nogle rimelig store fejlkilder, som blandt andet, at vores vinkel på pendulet har været meget upræcis. Vi har ikke været præcise hver gang. Og samtidig med længden af snoren har heller ikke været præcis. Og det kan vi så se, at det har så givet os nogle rigtig, rigtig dårlige resultater. Ja, det var så vores gennemgang af det matematiske pendul.